Over de korte nyheder her til lands. Vi begynder med politiske stridigheder vedrørende betalingsringen i København. Den omstridte betalingsring, som Socialdemokratiet og SF før valget forsøgte at fjerne alt tvivl om, men som endte med at koste stemmer, er atter et følsomt emne. Overborgmester Frank Jensen vil have en dialog om, hvor ringen skal skære gennem hovedstaden. Når man skal placere betalingsringen, så gør man det i dialog med os i kommunerne, det vil sige både Københavns Kommune og omegnskommunerne, og vi gør det sådan, at vi ikke ødelægger sammenhængskraften. Men den sag er lukket, siger SF's trafikoverfører Pia Olsen Dyhr. Vi er jo gået til valg på, at betalingsringen skal ligge der. Jeg vil ikke afvise, at der kan komme en lille justering et eller andet sted, men i det store hele, så skal den ligge der, hvor den ligger. For Dansk Folkeparti er sagen slet ikke lukket. Partiet vil bruge en sjældent anvendt paragraf i grundloven til at sende betalingsringen til folkeafstemning, når eller hvis lovforslaget bliver en realitet. En eksplosion har såret to danske soldater, mens de var på patrulje her til morgen i Helmand-provinsen i Afghanistan. Den ene soldat blev ramt af fragmenter, mens den anden blev ramt af en trykbølge fra eksplosionen. Sanitetsfolk ydede straks førstehjælp, og de sårede blev efterfølgende fløjet til felthospitalet i Camp Bastion. Begge soldater har det efter omstændighederne godt, oplyser hærens operative kommando. Den islamistiske organisation Hizb ut-Tahrir talte tilsyneladende